Hej YouTube. Hej YouTube. Benjamin og Jonas her. Ja, vi er så låst ude. Jeg har glemt mine nøgler. Så I kan lige så godt se min fine have. Er det ikke bare en fin have? Vi har lige fundet en skruetrækker til at komme ind gennem det vindue. Ja, så nu skal vi ind igennem vinduet. Hvad? Nej, det kan ikke passe, fordi prøv at se, hvad der sidder lige der. Nå, jamen, så er det bare jer, der er fedt. Jamen, så skal jeg putte ind igen. Jeg kan ikke få ud. Ja, det er meget fint. Så se, hvad man bruger den til. Og så min hund er også derinde. Og hun kører af os. Hej, Betty. Pas lige på. Lad dem lige se hunden. Okay. Film the dog. Det er så min hund, der står der og bjeffer af. Man kan næsten lige se den. Det er så min hund. Rigtig. Pæn hund. Det kunne være pænere. Ej, jeg ved nok ikke. Er der lige Der er en skov. Jeg tror ikke ligefrem, at de bliver glade, hvis vi brækker vinduet. Det duer ikke. Det er så vores Det er en gasbrænder. værktøjskur, det her. Hvor vi så leder efter en skruetrækker. Kan man ikke åbne døren med den her, Jonas? Sådan. Gasbrænder. Wow. Det er sådan godt. Prøv at se det her, det er meget Det smart. kan godt være, at det her ikke bliver vores bedste video, men altså, det er sådan lidt nederen, vi har Luft ud. ud. Ja, det var det, hed. Prøv at Ud, se. og det... Den her, den er meget sej. Ja, prøv at se, der kommer knister. Det er ikke godt sådan. Wow! Ja, du har stikket fingeren dernede. Okay. Det kan jeg godt selv. For helvede! Den skal lige tyde så i vejen. Jeg skal hente den. Vi har altså ikke uendt, Okay. Som jeg vil sige, det er måske ikke vores bedste video. Men vi kan lige lave en video her, mens vi er låst ude. Og prøve at lave en eller anden sjov. Som, jeg ved ikke, om det her er sjovt. Kan den bruges? Det kan jeg nok godt. Men jeg fandt faktisk også noget andet værktøj. Er der en skruetrækker? Ikke den der. Ja, der er. Ja, det er ikke en skruetrækker. Det er en boremaskine. Og hvad fanden? Der var ikke. Jeg bruger en skruetrækker til, når vi ikke kan komme ind. Det er En svamp. Svampebob, 4 kvind. Svampebob, 4 kvind. Det var det samme. Hvad fanden laver du? Jeg pusser min svampebob. Ja. Hvad fanden er min hund? Jeg ved, den her. Jeg ved ikke. Okay. Er der ikke et eller andet, der er brugt der? Wow. Det er fandme mærkeligt, det her brød ind i sit eget hus. Hvad er det? Det er en skydeventil. Randers. Jeg brokker jeg over æderkopper. Men der Der er sgu da ingenting. er ingenting. Din mor flapper. Vi skulle ellers ind og lave gaming-videoer lige nu. Ja. Så. Jeg har faktisk lavet Cinnamon Challenge, ikke også? Og så optager vores kameramand på filmen selv. Ja, film mig selv, kameramand. Ham der, han optager det med sin iPhone. Så kan vi ikke lægge det på YouTube. Nej, fordi jeg har ikke en iMac. Nej. Naboen er ham. Vores nabo, det er ikke så sjovt. Skal vi filme ham? Ja, du går hen og finder mig, siger. Må en gynge? Ja. Jeg håber, han får et æble med. Jeg vil have gynge, Jonas. Se, det er godt. Det er smartere at være høj. Det er sgu da lavt. Au! Naboen er ham. Det er ikke så godt. Skal jeg have ham med på videoen? Jeg tør ikke at gynge. Ikke bare, jo, det gør det.
Naboen er med på videoen.